Ja, altså jeg synes Aarhus har nogle rigtig dygtige skytter på både højre bak og venstre bak, så jeg tror det bliver hovedfokuset vårt. Få et tæt og godt forsvar rundt dem, og samtidig så skal vi bare prøve at få kontramaskinen til at køre igen. Tobias Møller er med fra Aarhus. Hvordan bliver det at se ham som modstander? Ja, men jeg føler vi kender Tobias godt og ved hvad han er god til, og jeg synes vi har den kunskap vi har til at stå ham, så jeg synes bare det bliver mega fedt. Holdet kan se frem til en udsolgt hjemmebane. Hvad tænker du om det? Nej, men det er selvfølgelig super fedt. Det er altid sjovt at spille på hjemmekampe, når der er fuldt hus og godt tryk.